Tak for invitationen, og tak fordi I har sat det her meget vigtige emne på dagsordenen til konferencen. Det er et, der interesserer mig og IT-universitetet rigtig meget. Jeg er her for at fortælle om det arbejde, vi de sidste 2 år cirka har gjort på IT-universitetet med at øge andelen af kvindelige studerende på vores bacheloruddannelse i softwareudvikling. Bacheloruddannelsen i softwareudvikling er en meget teknisk IT-specialistuddannelse, som i år overvis led under katastrofalt lave kvindeandel. Vi ramte bunden i 2013 med 4% kvinder blandt de optagende. Men som I kan se, så skete der noget der i 2015, 16 og 17. Og det er altså ikke et tilfælde, det er et resultat af en meget stor indsats, som vi har lavet på universitetet for at få en udvikling. Så det, jeg er kommet for at fortælle om i dag, det er for det første, hvorfor gør vi det her? Vi kunne nemlig sagtens fylde alle vores studiepladser med mænd. Vi har rigeligt med ansøgere. Men hvorfor gør vi det her? Og for det andet, hvordan gør vi det? Så for det første, hvorfor gør vi det? Jamen det første, det er jo det her, det er sådan set ligestilling 101. Det er muligvis det vigtigste ligestillingsspørgsmål, der overhovedet er i øjeblikket. Fordi det er meget svært efterhånden at komme i tanke om en stor samfundsudvikling og en stor samfundsomstilling, som ikke involverer digitalisering. Og det nytter jo ikke noget, at kvinderne er reduceret til en brugerrolle i den sammenhæng. De skal da selvfølgelig være med til at skabe den fremtid, som er vores fælles digitale fremtid. For det andet, så er der jo et kæmpe, næsten kronisk udækket behov for højtuddannede IT-specialister. Altså for folk, der kan kode og den slags ting i erhvervslivet og i det offentlige for den sags skyld. Der er masser af jobs, høje lønninger. Og det er jo det mest oplagte sted at kigge, hvis man gerne vil prøve at gøre noget ved det her problem. Det er den halvdel af befolkningen, som tilsyneladende er lukket ude, primært på grund af, at den er hunkøn. Hvordan har vi så grebet det an? Ja, det første vi gjorde, det var egentlig at studere, hvad man har gjort andre steder. Der er lavet noget rigtig godt arbejde i USA. Carnegie Mellon Universitet startede på det her arbejde i slutningen af 90'erne. Og til de af jer, der ikke måtte have læst Unlocking the Clubhouse fra slutningen af 90'erne, vil jeg bare anbefale bogen. Det er en super god bog at komme i gang med. Det lykkedes for dem at løfte kvindeandelen fra sådan noget skrækkeligt noget med 8% eller sådan noget til op til 50%. Over 15 år bevares, men altså det er lykkedes. En af de ting, vi har kopieret fra Carnegie Mellon Universitet, det er at ansætte folk, der studerer det. Vi har ansat Valeria Borsotti, som er en italiensk socialantropolog. Og det siger jeg, fordi hun studerer så, hvordan danske gymnasieelever, gymnasielærere, studerende og som end også vores egne ansatte tænker på softwareudvikling. Hvad er det egentlig? Hvordan er det, vi taler om det? Hvordan er det, vi tænker om det? Og det er rigtig interessant at have en udlænding til at gøre det. Fordi hun kommer med nogle sandheder, som det ikke er sikkert, at alle danskere lige vil have påpeget. Det andet, vi har gjort, det er, at vi har rampet ganske kraftigt op i vores kommunikationsafdeling under ledelse af Camilla Rosengård, som er her i dag, og som man er velkommen til at snakke med under konferencen om. De konkrete initiativer, som jeg har fået fornøjelsen af at tale om i dag, det er sådan set hende, der har fundet på det meste af det, og som styrer det mest af det. En af de ubehagelige ting, som vores italienske socialantropolog fortæller os, er, at vi tror jo i Danmark, at vi er kommet ret langt med ligestilling. Men tallene understøtter det sådan set ikke. Tværtimod, det står ret skralt til på det danske arbejdsmarked. Ikke bare med IT, men i det hele taget. Kigger man på offentlig administration, undervisning og sundhed for eksempel, så er 71% af arbejdsstyrken kvinder, 29% mænd. Mændene derimod, de går jo ind for håndværk, IT og de bliver ingeniører. Sådan er det i Danmark. Det billede. Og det var det sådan set også på IT-uddannelserne indtil for omkring 20 år siden. Nogen tror stadigvæk, det er sådan, det er på IT-uddannelserne, men det er det faktisk ikke. Lad mig vise jer, hvordan det ser ud på IT-universitetet anno 2017 på 2 kandidatuddannelser. Digital design og kommunikation, der dimitterede vi 134 kvinder og 51 mænd sidste år. Og inden for softwareudvikling dimitterede vi 77 mænd og 15 kvinder.
Så bemærk, der er flere kvinder, der består digital design og kommunikation, end der er mænd, der består softwareudvikling. Næsten dobbelt så mange. Så der er altså masser af kvinder, der gerne vil tage en IT-uddannelse. Faktisk er det, der foregår i venstre del af billedet, det er blevet så stor en succes, at der er så mange mænd, og især kvinder, som uddanner sig i den type IT-uddannelse, at det begynder at knibe med jobbene. Det er bestemt ikke tilfældet over den anden side, over ved softwareudvikling. Der er en skrigende mangel på folk. Og I kan bare se den enorme forskel i antal kvinder og mænd der, mellem softwareudvikling og digital design og kommunikation. Så det er bare for at sige, at denne her myte, som vi ofte taler om, om den ensomme softwareudvikler, der er en mand, der sidder dernede i kælderen, myten lever stadig, men den har altså ikke ret meget med virkeligheden at gøre, når man er ude på institutionerne. Så ser det altså ud på denne her måde. Men hvad er det så, kvinderne tænker om IT, når de overvejer, om de nu skulle gå i venstre side eller i højre side af den her figur? Jamen, det har vi jo spurgt dem om. Og det, de svarer, det er, at der er især fire spørgsmål, der trænger sig på hos dem. For det første, hvad er softwareudvikling? De har jo ikke lært det i skolen. Så hvis de har lært det, så er det som regel, fordi de har haft et nært familiemedlem, og det vil jo så ofte være en far, som har oversat for dem, hvad det egentlig er, det handler om. Så de er simpelthen i tvivl om, hvad det er, og det er en barriere. For det andet, kan jeg finde ud af det? Det er også noget, som mange af de kvinder, vi har været i kontakt med, unge kvinder, vi har været i kontakt med, siger, jamen altså, de er usikre på, om de kan finde ud af det. De har en fornemmelse af, at de er bagud på point, fordi de tror, at drengene kan en masse ting, som de i virkeligheden faktisk slet ikke kan. Men altså, det tror pigerne. Og kommer de i tvivl. Og det er en barriere. Passer jeg ind? En del af de kvinder, vi har talt med, siger, at de kigger efter rollemodeller, de kigger efter kvinder, de kan spejle sig i eller identificere sig med. Og så er det jo et problem, hvis der ikke er ret mange kvinder på uddannelsen. Kan jeg gøre en forskel med faget i verden? Mange af de kvinder, vi har været i kontakt med, siger, at det er vigtigt for dem at studere noget, hvor de kan gøre en forskel. Og det er de ikke sikre på, at man kan, hvis man lærer kode. Så vores taktik er sådan set super simpel. Besvar de fire spørgsmål. Det er det hele vores arbejde er sat op omkring, organiseret omkring. Besvar de her fire spørgsmål. Se, hvad der sker. Det er så det, vi har gjort. Og hvad har vi så gjort omkring softwareudvikling? Ja, som sagt, det sagde jeg ikke, men det siger jeg så nu. Mange af de kvindelige softwareudviklere, der har en STX-baggrund, har intet forudgående kendskab til programmering. Det skal man næsten sige en gang til. Det er altså tankevækkende. Mange af de kvindelige softwarestuderende, der har STX-baggrund, har intet forudgående kendskab til programmering. Og de af dem, der har hørt om det overhovedet, har typisk hørt om det fra deres far eller bror. Så det, der er et enormt behov for, det er at oversætte det her lidt mystiske begreb, softwareudvikling, til noget til et forståeligt sprog. Så det er en oversættelse, vi tager på os. Så vi prøver at oversætte det her. Så vi har en vifte af videoer, artikler, projekteksempler, hvor studerende fra IT-universitetet fortæller publikum, potentielle studerende, hvad softwareudvikling er. Så de prøver simpelthen at fortælle, hvad det er, man laver, når man studerer softwareudvikling, og hvad faget går ud på. Og det er de studerende meget bedre til at gøre, end vi er. Så laver vi IT-camp for piger i påskeferien og i efterårsferierne. Der er ventelister. 50 kvindelige gymnasieelever hver gang. Og igen er ideen bare at give dem deres første kodeerfaring, så det ikke bliver så mystisk, hvad det overhovedet handler om. Man får lov at prøve det. Og budskabet er selvfølgelig også, det er altså ikke raketvidenskab det her, det er til at finde ud af. Og billedet her, det er fra vores sidste IT-camp, pigen her i den stribede kjole, det er Cecilie. Hun er også studenterambassadør, det vil sige, hun fortæller andre om, hvad IT-universitetets uddannelse er. Hun underviser på IT-campen, svarer på spørgsmål fra deltagerne, fortæller om sin egen vej fra en sproglig studentereksamen til en bacheloruddannelse i softwareudvikling. Det er faktisk en af vores mest effektfulde outreach-aktiviteter, den her 30% af deltagerne søgte efterfølgende ind på studiet. Vi har også uddannelsesmesser på gymnasierne, hvor vi tager ud og fortæller.
Og så har vi ansat en lille hær af studentermedhjælpere, som tager ud og underviser gymnasieelever i digital dannelse. Vi sørger for, at det er to kvindelige softwareudviklere, som kommer ud og fortæller om detaljerne i internettet, om hvordan man beskytter sine private informationer på sin mobiltelefon. Og det er der som sagt 7.000 elever, der har været udsat for. Nu tager vi hele lærerkollegier, og de betaler ovenikøbet for det. Det er et super arrangement. Og så har vi noget, vi kalder studerende for en dag. Det er et tilbud til gymnasieelever om at blive studerende for en dag. Man følger en af de her ambassadører, ligesom Cecilie. Og igen er det selvfølgelig implicit kommunikation om, at jamen, altså, man kan blive ligesom Cecilie, og det er faktisk ret skægt at være her. Men, og hvad går det ud på? Og det er det, vi fortæller på alle de her forskellige måder. Det andet spørgsmål, vi forsøger at besvare, det er det her med, kan jeg finde ud af det? Og igen, så har vi jo denne her hurdle med, at de har ikke lært det i skolen, ret mange af dem. Så vi er nødt til at lave alle mulige initiativer, som er særlig gode for studerende, mænd og kvinder, som ikke har tidligere programmeringserfaring. Så vi har noget, der hedder Bootit, noget, der hedder Live Coding og Study Lab. Det er sådan noget laboratorieagtigt noget, hvor man sådan kan blive få hjælp på det niveau, man nogle gange er, uanset om det er begynderagtigt eller man er meget avanceret. Og det er super vigtigt, at man kan hjælpe. Altså, vi har sat ekstra ressourcer af til de her ting. Det her er jo ikke noget, man kan markedsføre sig ud af. Man er også nødt til at ændre sin uddannelse og de læringsaktiviteter, man har på sin institution. Og det sidste og det tredje her, passer jeg ind, jamen, der er vi blevet meget mere opmærksomme på at skildre studentermiljøet gennem studerende, og de fortæller, at de er glade for at gå der, de synes, der er et godt miljø, de engagerer sig rigtig meget i alle mulige ting på IT-universitetet, og det fortæller de om. Så det er igen det her med, det skal være spiseligt, altså man skal have lyst til at være i miljøet, og det er heldigvis ikke særlig svært at sælge. Den sidste ting, kan jeg gøre en forskel i verden? Ja, det er jo virkelig den allernemmeste ting, fordi ja, altså det er svært at tænke på noget andet, man kunne lave, hvor man kunne få en større indflydelse. Og der bruger vi jo rollemodeller som Lise, og Lise fortæller potentielle studerende om, hvordan hun i KMD, da hun var der, var med til at lave en app, der bruges af hjemmehjælpere rundt omkring landet, når de skal vide noget om borgernes medicin. Så vi siger ikke, at Lise Møller arbejder hos KMD, fordi det er der ikke nogen, der ved, hvad er. Men vi fortæller, hvad Lise laver, og at det er noget, som har betydning i nogle af de sektorer, hvor kvinderne ellers typisk går hen. Som en sidegevinst her, der får vi ikke bare flere kvindelige ansøgere, men også flere mandlige ansøgere. Og en mere sammensat gruppe af mandlige ansøgere, om jeg så må sige. Og det er fuldt bevidst, fordi det, vi prøver at gøre her, det er i virkeligheden, vores konkurrenter på IT-universitetet i softwareudvikling er jo ikke DIKU eller DTU. Det er samfundsvidenskab, det er medicin, det er jura. Vi skal have IT til at være mainstream. Det er der, man søger hen, hvis man har noget mellem ørerne, og man gerne vil være med til at forandre verden. Så lærer man at kode. Og det er et budskab, som der er resonans i, blandt mænd og kvinder. Så det er jo helt vildt, som vi bliver søgt i hjælp her, nær sagt. Altså sidste år, 9,8 skulle man have. Nej, ikke. Dem, der kom ind, havde i snit 9,8 i snit blandt de der softwareudviklere. Det er jo en helt ny situation, og det skyldes denne her mainstreaming, tror jeg. Så vi har nået de 22%, som jo er noget en lunken succes, må man sige. Vi skal jo noget længere op, før man rigtig kan sige, at det her det er lykkedes. Men vi er da kommet godt i gang, og vi er så meget desto mere tilfredse med og glade for, at Villumfonden lige har bevilget os 2,8 millioner kroner til at gøre endnu mere af det her. Og komme ud og fortælle endnu flere kvinder, hvad softwareudvikling er, at de godt kan finde ud af det, at de passer ind, og ja, de kan komme til at forandre verden, hvis de starter hos os. Tak.